Det er jo en tradition, at Aarhus Universitet efterhånden er på stede her i Allinge ved Folkemødet. Hvorfor er det en god idé, at vi er her? Ja, vi er jo sådan set betalt af de 100.000 mennesker, der kommer til Folkemødet, så det er vel meget naturligt, at dem, der har noget at bidrage med, både når det handler om demokrati og samfundsudvikling og alle de forskellige faglige emner, som sådan set bliver sat til genstand for diskussion her de næste 3 dage, altså at vi også er der, viser hvad vi kan, viser hvor mange spændende folk vi har at byde på, og altså også kan være en ramme for, at politikere og forskere kan ligesom sætte hinanden stævne og forhåbentlig få nogle debatter, der i hvert fald ikke er dummere end dem, de har de andre steder, måske endda omvendt.